safety failing once again. Yep, a knife. We'll be right back. Hvorfor er det så stille? Hey, no, det er ikke. Nasuf? It's some fucking pop. Nasuf? Han sidder og ser videoer. Nej, han er travlt Jeg med. ser videoer. Nej, endeporno, okay, jeg forstår. Jeg ser videoer. Du mener jo videoer, men jeg troede, det var jo endeporno. Altså, det var sådan, jeg skal tænke mig sammen. Daniel, jeg ved ikke helt om andeporn, du hører inde under video. Når du gør det, nej. Okay. Kan man gøre det? Nej. Nasuf, er du en tør? Det gør som det er. Han vil gerne spørge dig noget, Nasuf. Nasuf, for fuck's sake. Hvad? Så vil gerne spørge dig noget. Skal jeg lære? Hvad? Du ligner lort. Okay. What the fuck, Daniel? Okay. Nasuf, kan de på æg? Nej, ikke. Nej. Jo, kan de på ham? Så mig, vi kan lige snakke med ham. Vi kan lige sige undskyld. Nå, nu er det sur. Gal. Er du gal, mand? Er du gej, lort? Nej. Daniel, prøv bare at sidde og sige noget nu her. Hallo? Det sagde hun noget i går. Fuck, det er så ulækkert. Hva? Det sagde hun noget i går. Jeg spillede på GTA i går, så jeg... Nej, jeg kan ikke engang selv sige det. Hvad? Jeg vil være med til, at du GTA bagefter. Du kan rende mig. Okay. Det tager jeg som et ja. Okay, hvad med Nasuf? Han... okay. Jeg stopper bare. Nej, hans lillebror kom ind i det fucking rum, og jeg kunne komme derind på første forsøg, og det kunne ikke også, når der fanden kan Nasuf så ikke gøre det. Kom hans lillebror derind, eller hvad siger du? Ja, på første forsøg, ligesom mig. Så kan man ikke se det. Jeg tror, når vi ses YouTube, er det godt.